Psykologirevyen præsenterer Instakuren. De nyeste trends inden for vægttab. Food free. Forskning har bevist, at mad er den største kilde til kalorier, og at negative kalorier er den mest effektive måde at tabe sig på. Efter jeg blev food free, samler jeg hver dag på negative kalorier, og jeg har aldrig haft det bedre. Hvorfor spise mad, når man kan blive superflad? Hvis du vil prøve food free, er det super let. Første skridt er at stoppe med at spise, lære at mavepine gør dig til en helsemaskine, og så ellers bare nyde livet. For mig er food free mere end bare en faste, det er en livsstil. Waterless. Over 2/3 af jordens overflade er dækket af vand, så der er ingen grund til at drikke det hver dag. Faktisk aldrig. Jeg ruller mig i morgenduk på økologiske græsplæner hver morgen og får opfyldt alle mine behov for væske på den måde, og samtidig er det super sjov motion. Hvis du vil prøve waterless, er det super let. Første skridt er at stoppe med at drikke vand og andre former for væske. Pas på med ikke at græde, pisse og skide for meget, og så ellers bare nyde livet. Hvorfor drikke vand, når man kan føle sig som Superman? For mig er waterless mere end bare at være tørstig. Det er livsstil. Corpus light. Over 82% af kroppens vægt udgøres af arme, ben og torso. Men forskning har bevist, at hovedet er der, hvor hjernen sidder. Efter jeg prøvede corpus light, har jeg bare tabt mig helt vildt. Og jeg elsker det. Nu mangler jeg blot at få fedtprocenten i mine kinder ned under 1. Jeg har fået en næsepiercing, så jeg stadig kan løfte vægte, og cardiotræning får jeg ved at tygge på tøjklemmer. Hvis du er i gang med Corpus Light, er det super let. Første skridt er at få en kropsamputation og ansætte en personlig hjælper, det kunne være en medicinstuderende, og så ellers bare nyde livet. Hvorfor have en dårlig krop, når Corpus Light gør dig tip-top? For mig er Corpus Light mere end bare at mangle kroppen. Det er en livsstil. Har du set det nye opslag på Instagram? Med de der nye klemmer til træning? De er bare virkelig flotte. Ja, jeg har allerede bestilt et par. Hvorfor være smælderfed, når man kan tykke sig til lethed? Lige præcis. Jeg har faktisk også bestilt en tid til en fedtsugning i panden. Jamen altså, jeg kan næsten ikke holde ud og se mig selv i spejlet længere. Ej, jeg forstår dig. Fedt ud af panden gør dig glad som bare fanden. Ja, lige præcis. Ej, jeg har også bare så taknemmelig for, at jeg opdagede Instakuren dengang. Altså, hvor ville jeg have været i dag. Overvægtig og en belastning for samfundet. Ej, gud ja. Ej, kan du huske dengang vi startede? Med food free og waterless. Jamen altså, hvad tænkte vi dog på? Amatører. Fuldstændig. Men vi ved heldigvis bedre i dag. Ja, nu hvor vi er på Corpus Light. Ja. Nej, jeg har hørt, at du har fået en ny fyr. Fortæl. Jo. Altså, jeg er bare hårdkulds forelsket, og jeg har bare så mange sommerfugle i maven. Eller... Okay. Ej, er han god i sengen? Han er... Amazing! Altså, han er sådan en rigtig mand. Og jeg når nærmest aldrig at få et ord indført, før han bare tager mig. Ja, i sofaen og køkkenbordet. Og bare sådan en tak. Hvor lyder det bare dejligt. Ej, sådan en mand vil jeg også have. En mand, der bare tager styring. Ja. Vil du vide, hvor stor han er? Ja. Lad mig bare sige det sådan lidt. Jeg har da overvejet at få opereret kæben af led, så jeg ikke kramper så meget hele tiden. Kan man det? Ja. Ej, hvor cray-cray! Det er for sindssygt. Nå, ja, og ved du hvad? Jeg følger en på Instagram, og hun har fået udvidet sit ene øre.
Så hun får opereret sådan et implantat ind, som er sådan en trokopi af en, du ved nok, fra en donor. Ej, jo! Kan man det? Ja. Men hun synes, at kunne vælge sin donor? Det stod der ikke noget om, men altså, hun har både fået en ny erogen zone, og hun har tabt sig lidt i processen. Nej, jo. Det er ikke rigtigt. Ej, hvor vanvittigt. Men hvordan har du fået plads til det der implantat? Jamen, de nubber bare lidt af øregangen og temporallappen. Yeah. Som hun jo rigtig nok skriver. Hvorfor tænke en masse, når man kan spare vægt på at fjerne lidt hjernemasse? Smart. Ja. Ej, hun lyder da genial. Fuldstændig. Ej, og så er hun garanteret også mega fit. Det er hun, og hun har 100% den der næseren til vægttræning. Ej, skal vi også tage sådan 5 minutes of workouts? Ej, jo, det er en god idé. Okay. Vi har jo ikke nogen klemmer. Nå, nej. Det gør vi så. Det ved jeg ikke. Det kunne jo være værre. Ja, vi kunne bare smelte og finde.